Hvad er årsagen til sygdommen? Gonorré er et seksuelt overført infektion foregået af bakterien Neisseria gonorrhoeae eller gonokokker. Hvordan spredes sygdommen, og hvordan kan man undgå det? Man kan få gonorré af seksuelt samvær med en smittet person, og man kan få det igennem vaginal, anal eller oral sex. Gonokokbakterierne kan ikke leve uden for den menneskelige organisme, så man kan ikke blive smittet ved at sidde på et toiletbræt eller ved almindelig social omgang. Den bedste måde at undgå gonokokker er, at man ikke har noget seksuelt samvær. Men nu er der nogen, der har det lidt svært med at gøre det. Så en anden metode er, at man bare bruger kondom, når man gør det. Hvordan behandles gonorré så? Gonorré behandles med specielle antibiotika, typisk fluoroquinolon antibiotikum i form af ciprofloxacin, eller indsprøjtning med ceftriaxon i kombination med azithromycin. Hvor mange unge får så årligt gonorré? Af unge drenge fra alderen 15 til 19 er der omkring 7-8%, der får gonorré om året. Men for kvinder fra den samme aldersgruppe er der omkring 25-30%, der får gonorré om året. Bivirkninger kan der opstå, hvis man har fået sygdommen. Halvdelen af kvinder med gonorré er asymptomatiske, men den anden halvdel oplever vaginal udflåd, smerter i nedre del af maven eller smerter ved samleje forbundet med betændelse i livmoderhalsen. Almindelige medicinske komplikationer ved ubehandlet gonorré hos kvinder inkluderer underlivsbetændelse, som kan forårsage arvæv i æggeleverne og føre til senere graviditet uden for livmoderen hos de kvinder, som er blevet gravide. De fleste smittede mænd med symptomer har betændelse i penis' urinrør, som er forbundet med en brændende fornemmelse under vandladning og udflåd fra penis. Hos mænd opstår udflåd med eller uden svie i halvdelen af alle tilfælde og er det mest almindelige symptom på infektionen. Smerten skyldes en indsnævring og stivhed i urinrøret. Den mest almindelige medicinske komplikation ved gonorré hos mænd er betændelse i bitestiklen. Gonorré er også forbundet med øget risiko for prostatakræft.